Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi et kig på 5 mystiske personer fundet i menneskers hjem. Dette betyder, at vi i dag tager et kig på 5 forskellige historier om folk, der har fundet fremmede og mystiske personer i deres eget hjem. Hvis der er én ting, man ikke har lyst til at finde i sit eget hjem, så er det helt klart en fremmed, der har boet der længe. Bare selve tanken om, at man lige pludselig opdager, at der er boet en fremmed hos en i flere dage eller måske måneder, lyder ret uhyggeligt og utrolig mærkeligt og en smule forfærdeligt. Husk også, at du kan blive en del af Hattebanden ved at klikke på sub-knappen, men lad mig ikke spille mere af din tid, så lad os komme i gang med videoen og starte listen over top 5 mystiske personer fundet i menneskers hjem. Vi starter listen ud med en historie, hvor en kvinde fandt en mand, hun kendte, men som hun ikke lige vidste havde gemt sig i hendes hus. Historien starter tilbage i 2012, hvor moren Tracy og hendes 5 børn troede, det bare var dem, der boede i deres eget hus. Men der foregik nogle mærkelige ting i huset. Der var til tider mærkelige lyde op på loftet, og ting kunne finde på at rykke sig. Dog havde hun været op på loftet og tjekket, hvad det måtte kunne være sammen med 2 af hendes sønner, men de havde ikke fundet noget, der kunne have lavet de lyde. Og lydene fortsatte skam, og de uforklarlige ting blev ved med at ske. De vidste ikke helt, hvad de skulle gøre. Så Tracy ringede en dag til hendes nevø, og fik ham til at tage en tur op på loftet og se, hvad det måtte kunne være, der lavede alle de mærkelige lyde. I starten fandt han intet, men da han bevægede sig længere ind i krogene rundt omkring på loftet, opdagede han en mand. Og det var ikke bare hvilken som helst mand. Det var Tracys ekskæreste, hun havde slået op med for 12 år siden, der lå på loftet og sov. Da han blev opdaget, skyndte han sig at forlade huset, imens han smilte til Tracy og alle de andre. Det viste sig, at han havde sovet på loftet i meget lang tid, og de fandt alt fra billeder, legetøj, kassetter og flere kopper med tis og lort i. På 4. pladsen har vi en historie om 2 studerende, der opdagede, at de ikke var helt alene i deres egen lejlighed, som de troede. Historien starter tilbage i 2013 i Ohio, tæt på et universitet, hvor de studerende gik i skole om dagen. De havde ofte oplevet, at deres mikroovn var blevet brugt, mens de ikke var hjemme, og at lågerne på tilfældige skabe stod åbne. Derudover havde de også hørt mærkelige lyde fra kælderen. De jokede altid med hinanden om, at det bare var et husspøgelse, de havde, der prøvede at skræmme dem. Men en dag var en flok håndværkere i gang med at fikse nogle ting i deres lejlighed, og de opdagede, at der var en ung fyr nede i deres kælder. Hans navn var Jeremy, en anden studerende på universitetet, som åbenbart havde flyttet ind i deres kælder, uden de vidste det. Inden han blev smidt ud, fik han dog lov til at pakke alle sine ting ned, så de behandlede ham meget pænt, når man tænker på, at han bare var flyttet ind, uden de vidste det. Det mærkelige var dog, at den ene af de 2 drenge, der boede der, havde haft set Jeremy på et tidspunkt i lejligheden, men han troede bare, at han havde været på besøg hos den anden. På 3. pladsen er en historie om en ældre japansk mand, der opdagede, at han på ingen måde var alene i sit eget hus. Vi skruer lige tiden tilbage til 2008, hvor en 57-årig japansk mand opdagede, at han ikke var alene i sit eget hus. Der skete nemlig mærkelige ting i hans hjem, som han ikke anede, hvordan han skulle finde en logisk forklaring på. Så han installerede et par kameraer for at se, hvad der skete, når han ikke var der. En dag fik han en besked om, at der var blevet opdaget noget på et af kameraerne. Og da han tjekkede det, kunne han se en mystisk kvinde spise ting fra hans køleskab. Han ringede med det samme til politiet, men da politiet kom, opdagede de, at ingen af vinduerne eller dørene var åbne, og der var ingen tegn på indbrud. De valgte dog alligevel at gå ind i huset i tilfælde af, at indbrudstyven stadig var i huset og ikke havde stukket af. I starten fandt de intet, men efter at have let et godt stykke tid, fandt de en ældre 58-årig kvinde gemt inde i et skab. Og det var skam ikke første gang. Hun havde før gemt sig i andre folks huse, og det viste sig også, at hun havde boet i mandens hus, uden han vidste det, i cirka et år, før hun selvfølgelig blev fanget. På 2. pladsen har vi en historie om en ung kvinde, der opdagede, at hun ikke var helt så alene i hendes lejlighed, som hun gik og troede. Vi skal lige et smut tilbage til 1997 i Washington, hvor en pige ved navn Amber næsten lige var flyttet ind i hendes nye lejlighed. Og allerede samme nat, som hun var flyttet ind, havde hun hørt mystiske lyde på loftet. Det lød nærmest som fodtrin. Så hun kiggede op på lemmen til loftet, den var lukket, men det lignede lidt, at den var blevet lukket fra loftet af. Det var mystisk og mærkeligt. Men hun tænkte alligevel ikke, at der rent faktisk kunne være nogen på loftet. Det ville jo være helt skørt, og ejeren af huset havde sagt, det nok bare var æren, da hun fortalte ejeren om de mystiske lyde.
Men i løbet af de næste par måneder skete der mystiske ting. Ting forsvandt, og ting blev rykket rundt omkring i lejligheden. Og efter at hun havde boet der i 6 måneder, opdagede hun pludselig sandheden bag alt det mystiske. Hun havde nemlig ligget i badekarret og slappet af i det varme vand, da hun pludselig havde kigget op og set, at lemmen til loftet var åben. Derfor skyndte hun sig at tage et håndklæde rundt om sig, en hammer i den ene hånd og sin hund i den anden hånd, hvorefter hun løb ud af lejligheden. Herefter ringede hun til politiet, som kom og kiggede hendes lejlighed igennem efter den ubudne gæst. Det lykkedes dem dog ikke at finde en gæst, men i stedet fandt de mad, bøger og en sovepose oppe på hendes loft. På førstepladsen har vi en historie om en ung fyr, der hørte mærkelige lyde på sit loft i sit eget hjem. Tilbage i 2016 hørte en ung fyr ved navn Davis pludselig nogle mærkelige lyde i sit eget hjem, og det kom fra loftet. Han var selvfølgelig nysgerrig, så han gik op på loftet, og da han kom derop, opdagede han, at et af lysene i et af rummene var tændt. Hvilket han synes var utrolig mærkeligt, for han vidste i hvert fald selv, at han ikke havde tændt det. Han havde i hvert fald ikke tændt det. Og da han prøvede at åbne døren ind til rummet, opdagede han, at den var låst indenfra. Derfor bankede han på, og han blev noget overrasket, da en kvinde svarede og spurgte, om han var Jimmy. Davis fortalte hende, at han ikke var Jimmy, og spurgte hende, hvorfor at hun var i hans hus, og han troede hende med at ringe til politiet. Hvorefter kvinden åbnede døren, men hun svarede skam ikke på nogen af hans spørgsmål. I stedet begyndte hun bare at ævle løs om, at hun havde boet der i 3 dage, og en fyr ved navn Jimmy havde sagt, hun kunne bo der. Dog forlod hun huset, inden politiet nåede at dukke op, men hun havde skam efterladt nogle af hendes ting der. Davis var meget forståeligt, en smule forvirret over, hvem den kvinde var, og endnu mere om, hvem ham Jimmy, der havde givet hende lov til at bo der, var. Han gjorde dog det meget fornuftigt og naturligt at skifte alle låse i hele huset efter den mærkelige og mystiske oplevelse. Så kom vi igennem hele listen af 5 mystiske personer fundet i menneskers hjem. Hvilken af de her historier synes du var mest mærkelig eller uhyggelig? Og hvad ville du gøre, hvis du opdagede, der boede en fremmed i dit hus? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Hvis du har en videoidé til en video, du gerne vil se mig lave, så skriv det ned i kommentarfeltet. Ellers må jeg gerne smide et like og klikke på subscribe-knappen, og glem nu ikke lige den lille klokke, hvis du gerne vil se flere af sådan videoer her. Ellers så kan du også følge mig på mine sociale medier som Snapchat, Instagram, Twitter og Discord. Links er nede i beskrivelsen. Tak fordi du så med. Vi ses forhåbentlig snart igen, og pas godt på dig selv.